Jeg hedder Lone. Jeg er 31 år, og jeg kommer fra Silkeborg. Jeg blev født på Viborg sygehus i 1981. Og min far, han kom faktisk skidefuld op på sygehuset, da jeg blev født, og skældte jordmoren ud, fordi hvis det ikke var en pige, så var det ikke hans barn. Der var faktisk to rigtig, rigtig gode kammerater fra min tidligere behandling, der sagde til mig, nu kommer du til Esbjerg, og så finder vi ud af det. Det var den 5. februar 2010. Og jeg er stadigvæk dem dybt, dybt taknemmelig. Fordi hvis jeg var blevet i den lejlighed, så tror jeg ikke, jeg havde fundet ud. Jeg havde brug for noget andet. Jeg havde brug for nogen, der viste mig vejen, og hvordan pokker jeg kom ud af det. Senere hen bliver jeg... Nej, det er faktisk ikke rigtigt, fordi det, jeg bliver tilbudt at komme i en selvhjælpsgruppe. Og der går jeg i noget tid, og jeg kan ikke rigtig hverken finde hoved og hale i det her. Jeg synes, det er rigtig forvirrende. Men jeg blev ved med at komme tilbage til den her selvhjælpsgruppe, fordi der var så meget kærlighed. Og folk vidste, hvad jeg snakkede om, fordi de havde været det samme sted. Den selvhjælpsgruppe, den kommer jeg stadigvæk i. Og jeg har været clean i 3 år. Takket være en hel masse mennesker, både min familie og de mennesker, jeg har i mit liv i dag, bliver jeg ved med at forholde mig clean en dag ad gangen. Og noget af det, der var vigtigt for mig at finde ud af, det var, at jeg kunne ikke alene. Det har jeg troet hele tiden, at jamen, hvis jeg nu fik et barn, så skulle det nok gå. Og hvis jeg nu fik den rigtige mand, så skulle det også nok gå. Og så kunne jeg også godt finde ud af at forholde mig clean. Det virkede bare ikke for mig. Så den her selvhjælpsgruppe, det er en af grundene til, at jeg sidder og er clean i dag. Jeg har min datter bor stadigvæk i plejefamilie. Men vi har fået... Vi har fået sådan en stor gave ved, at jeg forholder mig clean en dag ad gangen. Hun stoler på mig igen. Og jeg stoler på mig selv. At jeg kan godt, hvis jeg gerne vil. Og mit liv har altid været sådan noget med, hvor jeg ikke troede på mig selv. Og jeg følte mig mindre værd, og jeg var ikke god nok til noget som helst. I dag ved jeg, at jeg er god nok, som den jeg er. Og jeg kom ud af vanvittet i live, og det er bare for mig alene et mirakel. Der er så mange, der dør, fordi de er misbrugere. Men jeg fandt en vej ud. Og for mig var det vigtigt at begynde at kigge på min adfærd. Hvordan jeg opfører mig over for andre mennesker, og hvordan jeg opfører mig over for mig selv. Og jeg er sgu blevet et kærligt menneske, hvor jeg førhen var sådan en kold og ligeglad skid. Jeg var fuldstændig ligeglad med andre mennesker, så længe mine de blev opfyldt. Og helst i går. Så for mig er det et mirakel, jeg er i live i dag. Og at jeg ser min datter. Jeg er begyndt at have hende på overnattende samvær. Jeg har nogle gode venner i mit liv, som tager mig for den, jeg er, og ikke dømmer mig for min fortid. Min fortid har været noget rod, men det har også givet mig en masse erfaringer, som jeg bruger til at hjælpe andre med, så de også kan komme videre i deres liv. Taknemmelighed, det er ligesom et ord, der kommer til mig. Det fandtes ikke i mit liv førhen. Og i dag kan jeg blive taknemmelig bare at se en lyserød himmel, og jeg begynder at lægge mærke til naturen, og hvad hele vores verden egentlig indeholder, hvor jeg førhen bare var sådan en zombie, der bare skulle fra A til B, og jeg lagde slet ikke mærke til, hvad der var imellem A og B. Hvor mit liv i dag ikke er et mål, men det er en rejse. Jeg tror, jeg vil gå lidt tilbage i min historie og fortælle lidt om, hvorfor jeg tror, at stofferne blev min løsning dengang.
Jeg kan huske, at jeg er faktisk i en ret ung alder, når jeg enten blev ked af det eller blev vred, så satte jeg mig ned på mit værelse, og så var jeg ond ved mig selv. Jeg kunne finde på at rykke håret af mig selv eller slå mig selv hårdt ind i maven, fordi jeg kunne simpelthen ikke finde ud af at håndtere de her følelser. Jeg vidste ikke, hvordan jeg skulle komme af med dem. Enten det, eller også så smadrede jeg simpelthen mit værelse i ren frustration. Og da jeg møder Hassan, der finder jeg en vis ro indeni. Og de her mennesker, jeg kommer sammen med, begynder lige pludselig at rose mig. Og de giver mig masser af den her opmærksomhed og en eller anden form for at have nogle venner at være sammen med. Og alt det, de gav de mig igennem stofferne, så fik jeg at vide, at jeg var god til at sniffe nogle streger, og så fik jeg at vide, at jeg var god til. Lige pludselig fik jeg at vide, at jeg var god til, i stedet for at få at vide, at jeg ikke duede. Og så blev det. Alt det, der jeg havde søgt, det var den her med at være en del af noget. Og jeg blev en del af det her miljø. At det så kørte længere og længere ud, det havde jeg slet ikke hverken i mine planer eller i min vildeste fantasi. Ja. Jeg fandt ro i stofferne. Og jeg var fri for at tænke hele tiden. Når jeg tænker tilbage på mit liv, inden jeg begyndte at tage stoffer, så var jeg altid ked af det. Jeg var altid ked af det. Jeg var vred, og jeg følte mig forkert hele tiden. Jeg kan huske i starten af min clean time, der siger min mor til mig, at nu er vi ved at få gamle Lone tilbage. Og jeg havde ikke været clean ret længe, en lille måned, tror jeg. Og jeg blev så skræmt af det. Fordi det, jeg huskede, før jeg begyndte at tage stoffer, det var en pige, der var konstant deprimeret, ked af det, vred, og hele tiden kørt op og ned i mine følelser. Jeg tror, igennem sådan mine tidlige år, der lavede jeg ikke ret meget andet end at græde. Og hver gang jeg kom hjem fra skole, så havde jeg en ny mobbehistorie. Så det, stofferne gav mig, det var til dels et fællesskab. Der var nogen at være sammen med, der var nogen, der gad at være sammen med mig, fordi vi var fælles om det her med at tage de skide stoffer. Den ene dag tog bare den anden, og det handlede bare hele tiden om at skabe en fest et eller andet sted. Enten hos den ene eller den anden. Når jeg tog de stoffer, så kunne jeg bare koble fra. Jeg var fri for at mærke mig selv. Noget af det, jeg ikke kunne finde ud af, det var at mærke mig selv. Jeg fik aldrig værktøjerne hjemmefra. Jeg fik aldrig lært, hvordan. Altså, hvad gør man, når man er ked af det? Hvad gør man, når man er vred? Altså, hvis jeg var ked af det, så kunne jeg få at vide, stop med det tude, så skal jeg fandme give dig noget at tude for. Så jeg lærte lynhurtigt, at man må faktisk ikke være ked af det. Jeg måtte sådan til nød af næppe være vred og glad. Det måtte jeg selvfølgelig gerne være. Så lynhurtigt fandt jeg ud af, at jeg duede faktisk kun, når jeg var glad. Og det kæmper jeg faktisk stadig væk med i dag. Den der med, at jeg må gerne være ked af det, og jeg må også gerne være vred. At jeg ikke kun er god nok, når jeg er glad. Altså jeg vil jo sige, at jeg har lidt under omsorgssvigt, da jeg var lille. Jeg er født ind i sådan en familie med alkohol. Min far har altid drukket, og min mor drak også. Så vi blev svigtet på en eller anden måde. Altså, og
Jeg tror bare ikke på, at jeg har fået den kærlighed, den opmærksomhed, som jeg havde brug for, da jeg var barn. Og den kærlighed og omsorg, den fandt jeg lige pludselig i de her venner fra det miljø, jeg begyndte at komme i. At jeg var sgu både sjov og total far out, og lige pludselig var der bare nogen, der godt kunne lide mig. Jeg tænkte bare ikke på konsekvenserne over det, jeg rendte og lavede. Det gjorde jeg ikke. Jeg er opvokset meget under, det må du ikke, og det må du heller ikke. Så da jeg lige pludselig flyttede hjemmefra og selv bestemte, så synes jeg faktisk, det var pisse fedt et eller andet sted at gøre noget, som jeg godt vidste, mine forældre ikke synes var okay. Jeg er blandt andet stukket af hjemmefra i en eller anden form for oprør, vil jeg tro, fordi de skulle fandme ikke bestemme over mig. Og så er jeg væk i 5 dage, og så kom jeg hjem og fik stuerest, og nej, men der var noget værre noget. Og altså det, jeg sådan kan huske, det var, da jeg mødte heroinen, der fandt jeg faktisk det, jeg søgte. Jeg har altid været meget lidt påvirket af andres holdninger og meninger, og hvordan de så mig. Jeg tog mange ting rigtig personligt. Men da jeg mødte heroinen, der var det som om, der var et eller andet, der slog fra i mig. Jeg kunne ikke mærke noget mere. Og kiggede folk på mig, så kunne jeg lige pludselig være den, der stirrede koldt tilbage. Og sad og kiggede på dem som, hvem fanden tror du er? At jeg fik lidt den her hårde skal omkring mig af, at nu var der ingen, der kunne røre mig mere. Der var ikke nogen, der kunne gøre mig ondt mere. Og der var ikke nogen, der kunne såre mig mere. Fordi jeg havde det her panser omkring mig. Et eller andet sted, når jeg kigger tilbage, så tror jeg også, jeg har overlevet. Jeg har overlevet lidt på mine stoffer, selvom de er dødsensfarlige. Hvis jeg ikke havde fundet de stoffer, fordi de var min løsning på det tidspunkt, imod alle de her ting, jeg ikke havde lært hjemmefra. Det var lige meget, hvilket humør jeg var i, så skulle jeg hele tiden have de her stoffer, fordi enten så fik de min kederlighed til at forsvinde, eller min vrede til at forsvinde, eller også så fik de min glæde til at blive dobbelt glæde. Så det har været min løsning i alt, hvad jeg foretog mig i faktisk 15 år af mit liv. Og det har gjort i dag, at nogle af de ting, jeg kæmper med, jeg kom ud af det her stofmisbrug med svær angst. Jeg kunne ikke se folk i øjnene. Jeg har nogle gange måtte forlade et supermarked, fordi jeg simpelthen ikke kunne handle ind, fordi der var for mange mennesker. Og når jeg tænker tilbage, så har jeg altid haft den angst, og altid haft den depression. Min løsning blev stofferne til at klare de her ting for mig. Så da jeg blev clean, der var jeg eddermame ødelagt. Og jeg skulle lige pludselig til at lære alting forfra. Altså det har været lige til at skulle lære at gøre rent, og til at vaske tøj og lave mad, og alting skulle jeg lære helt fra bunden af igen. Og det var fandme et nederlag for mig. Det var et nederlag for mig, at jeg ikke bare kunne finde ud af alting, fordi jeg altid har været forkert. Jeg føler mig stadigvæk forkert en gang imellem. Jeg føler mig stadigvæk uønsket. Men jeg ved, hvor de følelser de kommer fra i dag. De kommer fra min barndom. De kommer fra, da jeg var lille. Fordi jeg er god nok. Jeg er god nok. Uanset om jeg er lille eller stor eller sort eller hvid. Jeg er fandme god nok som den, jeg er. Og jeg har et godt liv. Jeg har et rigtig godt liv i dag. Og jeg fandt bare ud af, at fordi jeg har været meget egenrådig, at jeg kunne alting selv, og jeg ville alting selv. Jeg skulle ikke have nogen som helst former for hjælp, fordi det var en knæk i min stolthed. Jeg skulle ikke have nogen hjælp. Og eftersom jeg havde forsøgt det rigtig mange gange, og det ikke virkede, blev jeg nødt til at prøve noget andet. Og jeg søgte hjælpen i mennesker, som ville det samme som mig. Som ville have et godt liv.
Og for mig er et godt liv faktisk ikke nødvendigvis et fast arbejde og en fed hyre ind på kontoen hver måned. For mig er de ting, der er vigtige i dag, det er, at jeg kan glæde andre mennesker. Glæde andre mennesker og være der for andre, når de har brug for mig. Det er smilet fra min datter. Det er helt ned i sådan nogle små ting. Penge betyder ingenting for mig. Jeg har dem for at kunne overleve. Det er ikke vigtigt for mig, at jeg ikke har et fast arbejde. Det, der er vigtigt for mig, det er, at jeg har det godt, og jeg har det godt. Jeg har fundet en vej ud, og der er håb. Jeg skal bare lære at bede om hjælp, selvom det godt kan synes rigtig pinligt og som et nederlag. Så var det vigtigt for mig i hvert fald at finde den hjælp. Og den fandt jeg, og det er jeg sgu taknemmelig for. I 2003 fødte jeg min datter på Viborg Sygehus. Og jeg var 21 år gammel på det tidspunkt. Og noget af det, som sådan også ligger sådan helt tilbage fra min barndom, var, hvis folk de spurgte mig, hvad jeg skulle være, når jeg blev stor, så sagde jeg, at jeg skulle være mor. Så jeg var faktisk ovenud lykkelig, da jeg blev gravid med den her pige. Ja, det lød så forkert. Ja, nå. Og hun bliver født i marts måned. Og jeg kan huske, at jeg var rigtig, rigtig glad. Jeg var faktisk rigtig, rigtig glad. Men mange af mine bekymringer lå faktisk over på hendes far, fordi han også var misbruger. Og han nåede der faktisk også kun lige ind ad døren til fødslen. Så jeg gik faktisk alle vejerne igennem alene, og alt det her med det der pæne billede af herre og fru Jensen, der var på fødegangen, og han støtter sin kone i den her fødsel, det var der ikke noget af, fordi han skulle ud og fejre det. Han skulle ud og fejre, han skulle være far. Så jeg lå faktisk på fødegangen hele natten, alene med vejr. Og det skal jeg så lige hilse at sige, det er ikke særlig skægt, når det er første gang, man skal have et barn. Jeg var faktisk skræmt fra vid og sans. Men han når ind på fødegangen der, jeg tror han var der klokken 8 om morgenen, og hun er født klokken lidt i 12. Og jeg var sikker på, at nu blev det her liv fantastisk. Og jeg var sikker på, at mit stofmisbrug det ville få en ende i samme sekund, som hun kom ud af min mave. Fordi jeg er opvokset i en familie med dybt alkoholiserede forældre, var jeg sikker på, at det ville jeg ikke give min datter. Og der begyndte manipulationen at komme ind over igen, fordi det var jo ikke alkohol. Jeg var jo ikke ligesom mine forældre. Men det har jeg været. Jeg har gjort faktisk nøjagtigt det samme, som mine forældre gjorde ved mig. Så det der med arv og miljø, det giver rigtig god mening for mig. Jeg er kommet ud med det, jeg nu har med mig i min rygsæk. Og nogle gange er vores odds bare ikke særlig gode. Og mine odds, de var ikke særlig gode. Men på en eller anden måde, så formodede jeg at klare mig, men det var hele tiden på baggrund af de her stoffer. Og jeg kunne ikke se, at jeg havde et problem. Altså, hun passede jo hendes dagpleje, og hun var altid fin og ren i tøjet. Og når folk så på mig udefra og kom gående med min barnevogn, så var der ikke noget at se. Alt var simpelthen pudset og poleret lige netop for ikke at lade min facade krakelere. Hun kom til at bo i plejefamilie hos mine forældre, mens jeg var i behandling på opbygningsgården. Fordi jeg havde valgt, at hun ikke skulle på et børnehjem, flyttede hun ud til mine forældre. Og lige så stille begyndte det faktisk at gå op for mig, at de opdragede hende på nøjagtig samme måde, som jeg selv var blevet opdraget. At de var faktisk ved at lave en Lone nummer 2.
Og da det gik op for mig, valgte jeg, at hun skulle flyttes derudfra. Og hun kom i en anden plejefamilie, hvor hun har boet nu, siden hun var, når hun var 5. Og hun stortrives i dag. Jeg har været clean i 3 år nu. Jeg var faktisk så privilegeret, at jeg havde hele huset fuld af gæster. Og det er mere, end jeg nogensinde har turde håbe på, at jeg ville... at det ville komme, blandt andet at jeg ville komme ud af det hele i live, men at mit hjem lige pludselig er fyldt af mennesker, som jeg har fået ind i mit liv, efter jeg er blevet clean. Det er simpelthen så fantastisk. Jeg har altid været meget ensom. Så det der med lige pludselig at have et helt, en hel række af gode venner i mit liv, det er simpelthen noget af det største, der er sket for mig.